Bien. Why do I begin to wonder?
Det er til brug af tid, hvis I kan godt have til at tænke, hvad jeg gerne vil have. Well,
Thank you.
Hvad siger du, når du ser den her fedt værre dag? Ja. Nå, men Hej. Jeg har lige noget, vi lukker 32. Det
dig. Sådan her? Så, nej, var det ikke den her? Nej, det kan jeg ikke opgive. Sådan der. Og sådan der. Og så sådan der så. Thank you.
Så jeg har snakket med min chef, så han kan bare fortsætte med at spille. Jeg skal ikke noget klokken 22:30. Har du fået en joke? En Black Friday joke før? Hvad? Nå, du kan få lov at gøre det. Ja,
Hmm.